Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere Call of Duty Advanced Warfare. Vi skal have lavet nogle upgrades nu, og de koster noget dem der, så vi gør sådan der. Vi skal have noget battery, vi har kun to, seriøst. Vi skal trykke enter, sådan der. Vi har en tilbage, hvad fanden, reload, recoil, flinch, armor, sprint, det må nok være armor så. Okay, så skal vi bruge to, det kan vi ikke. Vi kan kun tage den der, eller vi kan tage den der, eller vi kan tage... Vi tager sgu på... Nej, der skal vi også bruge to. Vi kan bruge den der. Detection. Sådan der. Så skal vi altså tilbage her, og så skal vi altså i gang med den næste mission her. Det bliver spændende at se det, så lad os da begynde og se, hvad der skal ske. Nu går der lige lidt, fordi den er sådan lidt... Der går lidt lang tid før den starter, så vi skal lige vente 2 sekunder, så er den i gang. Totalt mærkeligt. Tror man lige, nej, den er crashet, men nej, det er den ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Sådan, nu begynder den. So, we'll begin again. These people, who are they? So this is what you think of me, huh? You think I'm a rat. Fuck, den er ude for synkronisation, den der. I think you are whatever I tell you to be. Alona was one of a kind. Ex-Bessnots, now working for Atlas. She could be your best friend or your worst nightmare. They never knew which. We have the names. Now we just need to know when and where the meeting is. You might as well kill me. I'm already dead. She got under your skin. Please, Pierre, work with me. Let us help each other. It was all over. Oh, fuck, man. Has the intel been verified? The intel is good. Hades is meeting with his financial backers in Santorini 24 hours from now. Mr. Irons, the protocols for mounting an assault... This man is responsible for 50,000 deaths, General. We are going in. An operation on foreign sovereign soil, it would be an act of war without congressional approval. Atlas is an internationally registered private company. We don't need Congress. Gentlemen, are we operational? We're at the ready, sir. You're the trigger. I want your team on the ground in 6 hours. On whose authority? On my authority! Okay, det bliver altså spændende nu, Manhunt. Det hedder selve kapitlet. Det hedder mandejagt, hvis man kan kalde det det. Og jeg skal lige sætte mig lidt op her. Det bliver fandme spændende at se, hvad det er, vi sådan skal. Okay, det ser ud som om, vi kommer et nyt sted, helt nyt sted hen. Det er noget... Jeg ved ikke. You're up, Mitchell. Hvad er det for noget, vi har fået der? Oh. Ja, det er fremtiden, det der, sådan der. Okay, vi skal fandme... Okay, så... Er det ham der? Nå. Oh. Er det ham der? Eller skal den være grøn, eller hvad skal være den? Fuck, det var min mus, der lige... There, check him out. Sådan der. Kan jeg lægge ham? Der var også en herovre. Negative. Det var sadens. Q. Jeg trykker sgu da Q. Sådan der. Ah, sådan. Hvad med ham der? KVA signal is close. Er det ham der frækker den? Skal vi se? Åh, for helvede. We're running out of time. Try him. Not KVA. Not KVA. Ja, det er fint. Fuck, vi har tid. Try him. We're running out of time. Ja, åh, it's så godt, mand. Fuck, it's så fucking godt, mand. Shit, det var heldigt, det der. Jeg tror, vi skal have fat i ham der, frækkeren der. Det bliver spændende at se, hvordan det bliver. Slap af, mand. Jeg synes ikke, hvis vi skal bruge så lang tid her. På at gå, mand. Det er magt, der er ikke. Også. Hvad skulle vi? Skulle vi med derind? Nej. Nå, vi skal derop. Det er nok Guideren, som jeg kalder ham. Som der er deroppe. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er eller en jurent eller et eller andet. Jeg aner ikke, hvordan fanden man udtaler det. Jeg kan ikke engang huske det. You need to leave. I'm looking for the market. I guess I got lost. It's not here. Go now. Bravo, take the guard. Can you at least point me in the right? Hej. Ej, præcis, så røg nakken lige. GG. Så knækkede han sgu lige i nakken. Nice work. Åh, nice gun, mand. Bravo has the key card. Alpha, be advised. Bravo is on the X. Roger that. Hold up, painting targets. Check in every 4 hours. Skal vi skyde dem? Okay, jeg tror man skal, vi skal gøre det snige mode. Okay. Jeg tror vi skal lave snige mode. Take him. Stationed on that corner for cover. As for the perimeter, we've got patrols stationed on each level, parking lot, here and here. As soon as the meeting is over, an armored SUV and two in the next room. Across the street. Okay, vi skal bare gøre det. There will be his party. Upstairs. Fedt nok. Jeg skal nok aldrig dæmpe mig på. Jeg tror ikke vi tager det der våben, fordi det, hvis det ikke er lyddæmpet, så var det galt. Jeg elsker når våben de bliver lyddæmpet. Jeg synes de lyder så fucking dejligt. Ej, hvor sejt. Fuck, hvor nøjeren. Hej. We'll put eyes on the conference center. Copy that, Bravo. Alpha, you are clear for phase 2. Copy. Kom nu. Åh, hvad sker der? Hvad sker der lige med hendes ansigt der? Put on your exosuit. I'll assemble the Wasp. Exosuit? Hvordan gør jeg det? Hov. Let's kid up. Åh, jeg tror det er de der hvor man bliver selvlysende. Prophet was ready for launch. Alfred, standing by. Copy that. Stand by for watch. Take the drone, Mitchell. I'll put ears on Hades meeting. Yos. Wasp is airborne. 200 meters to target. Zoom in on that conference room. There. Have eyes on Hades. Wish we could pop them right now. They hate us. Get the intel first. Hvad nu skal vi selv. Hvorfor er det, den skal... Hvor... Yeah, but we've got a delivery here. I don't care. Remove your vehicle from the street or we will do it for you. Oh. Boring conversation anyway. Nå, vi skal hjælpe dem, tror jeg. Eller komme ind. Mitchell, I'll call your targets. Shift 2 on the Overwatch. Hvor er de Overwatch? Det er ikke de to der. Der. Hej. Fuck, hvor nice, mand. Så skal vi lige hjælpe dem med at komme ind. Alpha. What the fuck? No. Alpha, hold. You have a watcher inside. No, we haven't. Jo, jeg vil også lave noget. Gideon is in trouble. Stræder jeg ham lige der. You're welcome. It's clear. Alpha, move up. Mitchell, drop 2. Alpha will mop up. Nøjeren, mand. Pool is clear. Alpha moving. Alpha in position. Placing the mute charge. Copy that, Alpha. Mitchell, swing around and cover the glass side of the atrium. Mitchell, cover the glass side of the building. Hvor fanden er det henne? Det må være hernede. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor det er. Ej, for helvede. Det var flot. Meget flot for det. Jeg ved sgu da ikke, hvad siger det? Copy that, Alpha. Mitchell, swing around and cover the glass side of the atrium. Mitchell, cover the glass side of the building. Men der er jo flere glassider, altså. Sådan der. Er det mig, der skal det? F, siger du. Jamen, jeg ved ikke, om vi skal noget. Det må vi jo se, eller så, ja. Måske er der også der. Jeg tror, vi skal... Nå, jeg tror... Nå, altså, jeg var ikke sikker på... Jeg var bare ikke sikker på, om det var os, der skulle gøre det. Charge ready. Charge only gives limited coverage. Clear him out fast. Okay, hvor er han? Ham der står der. Det er det sgu. Mitchell, wait until we have the intel. Slap af, mand. Pool is clear. Alpha moving. Hvad fanden skal vi så dræbe? Mærkeligt. Skal vi måske... Det gør jeg sgu da også. Nå, jeg tror vi skulle have taget en anden en. Sådan, fugle, det går skide godt. Jeg tror vi skal tage en speciel en. Gør vi sgu lige sådan her. Hvad fuck? Hvem er det, vi skal dræbe, mand? Altså... Det er totalt dumt, det her. Copy that, Alpha. Mitchell, swing around and cover the glass side of the atrium. Mute charge ready. Charge only gives limited coverage. Clear them out fast. Det er bare, hvem vi skal dræbe. Det er det, jeg gerne vil vide. Hvem fanden skal vi dræbe? Hvad altså? Det må være nogle helt andre nogen, så. Jeg ved sgu ikke, hvem fanden det er, fordi der står ikke, hvem det er. Hvorfor kan jeg ikke gå fremad? Skal bare lige se. Nå, det er måske dem der dernede. Eller sådan noget, jeg ved det ikke. Det er det sgu nok, du. Hvordan der? Jeg nåede det ikke, mand. Fuck mig. Nå. Men nu ved jeg, hvad jeg skal. Copy that, Alpha. Mitchell, swing around and cover the glass side of the atrium. New charge ready. Charge only gives limited coverage. Clear them out fast. Åh, fik jeg to der. Nice job. Sådan der. All stations be advised. It looks as though Hades is starting the meeting. Roger that, Prophet. Step it up, Alpha. Don't want to miss the big pitch. Sorry, no. Shoot two at the top of the stairs. Der er to opstairs. Ovenpå. Der. Double kill. Kill confirmed. So Alpha can move in. Trip a car alarm. We need to pull et eller andet. Hvad er det for en alarm? Det er car-alarm. Distract... Nå, bare et eller andet. Nå, okay. KVA is moving. Wasp, hit the three headed for the car. Nothing here. Do it, Mitchell. Stairs are clear. Waiting on Wasp. Remember, no one should see or kill. Take out the stragglers with the back first. Hej. Clear. Alpha moving to breach point. Mitchell, get eyes on that meeting. Line up Hades nice and clean. All teams stand by for breach. Hold fire until my mark. And keep it close to me at all times. You hold a fire. It will keep us safe. You will contact him again for further payment. They have 2 days. That's it. Wasp, take a shot. Take a shot. Hades is down. Alpha. Fuck, hvor nøjeren, mand. Boom, shit, mand. Hades, mand. Negative. It's not Hades. Not Hades. Shit, he's rigged. Move the road. Fuck, mand. One smart. Shit, one iron man. A body double was rigged with a remote bomb. We have a man down. Repeat, man down. We've got a stamp on the detonator's frequency. Tracing the slot. Fuck that man. Be advised, KVA on the move. Boss, we need some cover. All stations, KVA tech rolling in. We need covering fire. Get on it, Mitchell. I'm still tracing the source. Stop aiming. You can't just sit on this building alone. The real Hades is close, Gideon. We can't lose him. Oh. For helvede. What just happened? Alpha, report. All teams on Hades. All teams on Hades. Truck is southbound. I've lost visual. Gideon. Gideon, if you can hear me, follow Hades. Shit, we need to move. Desværre guys, jeg bliver desværre nødt til at stoppe nu, fordi sidste episode blev alt for lang, så derfor stopper vi nu, og så må vi tage resten i næste episode. Så ja. Desværre, jeg vil sige tusind tak for at du så med. Du må meget gerne gå ind og tjekke min spreadshirt, hvor du kan få t-shirts og hættetrøjer og kopper og kasketter, og der kommer mange flere ting i fremtiden. Det er ikke så for fanden styrt. Du er ikke tvunget til det, men du har lyst til det. Hvis du har lyst til noget nyt tøj, og du har lyst til at støtte mig, så gør det. Og ja, du må have en rigtig god dag, så indtil næste gang, hej hej.